Jeg var til basket i går. Mm. Ved du, hvad min coach han sagde? Nej, hvad? Han sagde, at hvis man spiser ymer, så giver det en flyskrig. Ej, hvor vildt. Det synes jeg var mærkeligt. Jo, den er god nok. Altså, mælk giver uønsket hårvækst. Nej. Det er sådan nogle små, sorte hår, der bare sætter sig lige på landen. Lige der, hvor ryggen er møder mosen. Det er altså skyr. Men jeg tror, det er så sundt, at man får spedalskhed af at spise skyr. Og det er et eller andet med, at det der skyr der, det går ind, og så påvirker det dit bindevæv eller sådan et eller andet. Altså det er sådan, og du ved godt, spedalskhed der, hvor man sådan taber en finger eller næsen, kan man også tabe. Prøv at tænk at tabe en finger, bare fordi du har spist skyr til morgenmad.